Hej, jeg hedder Lise Kingo. Jeg er international bestyrelsesmedlem og tidligere CEO for United Nations Global Compact. I min FN-tid arbejdede jeg med at implementere de 17 verdensmål sammen med virksomheder over hele verden. Og det glæder jeg mig meget til at fortælle jer om på Bureau Veritas konference. Jeg vil også tale om, hvor langt vi er nået med målene, hvilken rolle virksomheder, regeringer og civilsamfund og alle os som individer har i at gøre målene til en realitet inden 2030. Men alt det skal vi snakke meget mere om den 7. januar. Jeg glæder mig til at se jer.